I denne video vil vi forklare om eksponentiel vækst. Eksponentiel vækst bruges til beregning af forskellige scenariers procentvise stigning per periode. For eksempel kan man bruge eksponentiel vækst til at beregne bakteries udbredelse eller en plantes vækst. Der findes to formler for eksponentiel vækst. Den ene lyder y = b gange startparentes 1 plus r slutparentes i x'te. Den anden lyder y = b gange a i x'te. Vi har valgt eksemplet med plantevækst. Det første år var der 2 planter. Det andet år var bestanden af planter vokset med 25%. Og fra det andet til tredje år voksede plantebestanden igen med 25%. Og sådan fortsatte det. Funktionsforskriften kommer derfor til at lyde y = 2 gange parentesstart 1 plus 0,25 parentes slut i x'te. Nu plotter man så punkterne ind i koordinatsystemet og tegner den graf, der passer til. Ud fra det kan vi se, at plantebestanden stiger med 25% mere end gangen før.